Videncenter for Landbrug i Skejby har i samarbejde med de 31 lokale DLBR-virksomheder udviklet et system, der betyder, at kunder i DLBR-rådgivningen kan modtage elektroniske fakturaer i stedet for som hidtil fakturaer i papir eller PDF. Elektroniske fakturaer har efterhånden nogle år været anvendt i forbindelse med myndigheder og offentlige institutioner, men har kun haft begrænset udbredelse i det private erhvervsliv. Det forhold vil vi nu ændre på. Ligesom det har vist sig, at e-mail er langt hurtigere, billigere og mere fleksibelt i forhold til papirbrevet, ja, så er det samme tilfældet for den elektroniske faktura i forhold til papirfakturaen. Hvor en papirfaktura skal printes, kuverteres, sendes, modtages, sorteres og arkiveres, så håndteres e-fakturaer blot via nogle enkle museklik hos afsender og hos modtager. Men ikke nok med, at e-fakturaer kan spare en masse manuelt arbejde omkring print og forsendelse, også efterbehandlingen kan rationaliseres. E-fakturaer har den indlysende fordel, at de er digitale fra start til slut, og at der er helt faste regler for opbygningen. Det betyder, at informationer kan aflæses og behandles automatisk på hurtig og sikker vis. Det betyder for eksempel, at fakturaer kan betales blot med et enkelt museklik, da modtagersystemet altid kan finde betalingsdato og kontonummer FIK-oplysninger. Betalingsinformationerne sendes til Nets, som sørger for at flytte penge fra kunde til leverandør. Elektroniske fakturaer betyder også, at bogføring kan ske stort set automatisk. I det kunden godkender en e-faktura, overføres varelinjer, momsbeløb og fakturabeløb til kundens økonomisystem. Som det fremgår af eksemplet her, har e-fakturaen genereret 4 posteringer. Posteringer er automatisk konteret ud fra teksterne. Ønsker kunde eller revisor at se det bagvedliggende bilag, klikkes blot på i-symbolet på posteringen, og fakturaen vises. I og med at e-fakturaen er digital, kan den tilgås fra forskellige medier og fra forskellige lokationer. Er kunden f.eks. på markarbejde, ja, så er det alligevel muligt at modtage og behandle e-fakturaer. Via en app på smartphonen kan der hentes oversigt over indgåede fakturaer, og disse kan læses og godkendes. Tilsvarende kan e-fakturaer håndteres via tablets. E-fakturaløsningen vil blive suppleret af et fuldt elektronisk arkiv til de enkelte kunder. Formålet med arkivet er, at ikke kun kundens fakturaer bliver digitale, men at alle kundens bilag og dokumenter gemmes elektronisk. E-fakturaløsningen uden betalingsmodul testes i foråret 2013 hos 100 udvalgte kunder. I løbet af sommeren 2013 vil der komme forbedringer til e-fakturaløsningen, ligesom elektronisk arkiv vil blive færdigudviklet. Til efteråret forventes e-faktura og arkiv at være klar til brug, samtidig med at betalingsmodul vil foreligge i en testversion. Det var en kort gennemgang af fordelene ved brugen af e-faktura. Ønsker du at vide mere, så klik ind på vores e-faktura hjemmeside www.o90.dk/e-faktura. Her kan du også finde kontaktinformation.